Hej med jer derude. Ja, så lovede jeg jo simpelthen at lige komme med afstøringen for, hvad det var, jeg havde i sinde at gøre her i aften. Jeg har simpelthen tænkt mig at tage med til kæmpe demonstration herinde, hvor, som er anført af Men in Black, og hvor også de her øvrige frihedsbevægelser, de går samlet for at genetablere fairness og få friheden tilbage til vores skønne land. Altså, det er virkelig det, det handler om. Og jeg håber virkelig på god vind til os alle sammen, og jeg glæder mig som en sindssygt til at være med i dag for en gang skyld den her lørdag. Vi har den 6. februar i dag, så det bliver bare sindssygt spændende. God vind til os alle sammen. Jeg håber, det kommer til at gå fredeligt og ordentligt for os, og vores budskab, det simpelthen trænger igennem alle gaderne. Så nærmer vi os. Jeg har allerede set lidt politigaderne her, men jeg har sagt til jer før, hvis vi opfører os ordentligt, så skal politiet også opføre os ordentligt. Det er vel det, vi kan forvente. Så det skal nok blive fint. Skal I bare se her i dag. Jamen altså, det er jo helt grotesk, at jeg skal holde lukket her. Nå, hej med jer igen. Jeg tror lige, at jeg undlader at tage den der video, hvor jeg holder et håndholdt kamera på cyklen med. Jeg tror, at jeg undlader at tage den med. Men hvor jeg ellers viser de her menneskeforladte bydeler, altså København ligger nærmest øde hen. Men når jeg kigger rundt her, så er der masser af folk i gadebilledet i dag. Altså jeg er sikker på, at det bliver afsindigt stort i dag, den her demonstration her. Og de her lørdage her og fredag og så videre, det kommer ikke til at stoppe. Altså jeg tror ikke, at borgerne kommer ikke til at lade sig overrule. Det har jeg også sagt til jer før. Og jeg er sikker på, at i dag bliver også en kæmpe stor dag i forhold til jamen til hvad borgerne vil finde sig i. Altså vi opfører os ordentligt, og derfor skal politiet også opføre sig ordentligt. Nu har jeg set to salatfader derovre, og indtil videre så opfører de sig også ordentligt, kan jeg se. Men det har de også bare at blive ved med, fordi vi skal ikke have en gentagelse fra 9. januar eller de øvrige lørdage. Det skal vi simpelthen ikke. Den 9. januar var godt nok slem i forhold til den der nærmest politimassakre, vi er næsten våge at kalde det. Men altså, ellers så Emmerbyen, byen oser ellers af glade ansigter her og liv. Og jeg tror også, der er en del her, som jeg ved ikke, om de så er turister, eller hvordan de kommer herind. Men der er i hvert fald en del, som heller ikke taler dansk her, så der er en del, der alligevel besøger København. Må vi se, hvor meget de får ud af det, hvis det er rigtigt. Men jeg bevæger mig herover nu her. Jeg kom en halv time for tidligt, men det kunne godt, fordi jeg plejer til at være 2 minutter forsinket. Så for gærens skyld er det bare alle tiders, jeg er tidlig på den. Jeg kan lige så godt sige til jer, at det bliver kæmpe stort i dag. Det bliver en fremragende, forrygende aften, det her. Det kan jeg mærke allerede nu her. Og jeg kan se, at der er mange, der kommer ud af gadebilledet her, og mange har taget danske flag med og banner og så videre. Folk er jo kreative sjæle også her, når de ellers går og demonstrerer. Og det er derovre, som jeg sagde, politiet holder. Jeg ved ikke helt, hvad det er, folk de kugler på lige nu her, men jeg kan i hvert fald se, at der er flere og flere, som samler sig herovre ved demopladsen. Nu må de se, om området ikke er spadet af. Det håber jeg jo ikke, fordi det er herovre, vi skal mødes og samle os. Så det skal nok blive rigtig godt i aften her. Jo, 1.000 over. Nej, er det rigtigt?
Er altid over for sidste. Nogle gange. Aarhus er meget sødere end jer. Er det rigtigt? Ja. Folks, så går det løs for os om 2 minutter. Om 2 minutter, så er klokken 7 om aftenen. Og så vil Men in Black og de øvrige frihedsorganisationer, så vil de altså stå på trummen og sige, at vi er klar til at gå et optog igen her. Nu er jeg for første gang med her i dag, så det bliver rigtig godt. Og ja, nu kan jeg selvfølgelig høre klangen her. Frihed for Danmark, vi har fået nok. Og det har vi så sandelig. Så starter vi. Prøv at høre. Så venter vi hårde, vi kan ikke tage kampen om. Vi ender med, vi går bankerot, fordi
Fordi der, iblandt os er der både folk, der ikke vil
ikke vil have vaccinen. Der er folk, der er skeptiske og gerne vil vente og se, hvad en vaccine, der kun er udviklet på kort tid af medicinalindustrien, hvad den gør ved folk. Det kan også godt være, at der er folk, der gerne vil tage den, men er skeptiske overfor, at det skal tvinges ned overhovedet på andre. Uanset hvad man står her for, så står vi samlet under et flag og siger nej til tvangsvaccination. Samtidig siger vi også nej til et samfund, der er styret af mistro. Hvor du er syg, indtil det modsatte er bevist. Hvor du hånes og latterliggøres for blot at insistere på en anderledes dagsorden. For blot at insistere på andet end lockdown. Hvor vi prøver at snakke om hjælpepakker, der ikke kommer. Unge, der har mistet hele deres sociale tilværelse. Folk, der får nye psykiske lidelser. Folk i fængslerne, der får udskudt deres rettergang. Når vi blot insisterer på de ting, så bliver vi udskammet og latterliggjort. Det er vi imod! Ja! Vi har lov at sige, at vi er imod mundbind og nedlukning, uden at blive udskammet. Som det sidste vil jeg gerne sige, at vi har fået nok af det snigende forsøg på at omdanne staten til en kontrol- og sundhedsstat, der tilsidesætter vores rettigheder. Det er derfor, vi er samlet her, fordi vi har fået nok af Mette Frederiksen. For Danmark, for vi har fået nok. Frihed for Danmark, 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 vi har fået nok. Tak fordi I kom alle sammen i dag endnu en gang. Mine børn kom hjem hver dag efter skole med ildrøde hænder og alt den
Fascisme! Fascisme! Fej! Hvordan kan vi som borgere i Danmark gå med til den slags tiltag og restriktioner, vi? Når vi ved, at leg og berøring i form af kram, håndtryk og udvekslende energier er med til at udvikle og danne vores børn, og i det hele taget os som mennesker? Mine børn savner deres lærere, deres venner, deres fritidsaktiviteter og deres frihed til at vælge, hvem end de har lyst til at lege med. Hvis jeg ikke fik fortalt dem hver dag, at corona ikke er farligt, så ville de være fuldstændig nedslidte nu. Sundhedsplejersken Helle Adrup Christiansen fortæller, at hun i hendes 16 års erfaring aldrig har oplevet så mange ødelagte børn. Og det samme fortæller hendes kolleger, der screener til ser de unge. Hun fortæller, at børn, der forhen var velfungerende, men pludselig viser tegn på alvorlige psykiske lidelser. Den tvungne hjemskoling trigger søvnproblemer, ensomhed, lavt selvværd, stress, angst, tics og tvangshandlinger blandt landets børn. Prøv lige at høre her, Danmark. Vi kan ikke leve uden hinanden. Hvad mærker I indeni, når der bliver brugt ordet samfundssind? Jeg mærker frustration og vrede, fordi at man pludselig snakker ned til den danske befolkning. Fremstiller os som selviske og hensynsløse, hvis ikke man omlægger sit liv fuldstændig til angsttilstand med alle de restriktioner. Jeg synes, det er hyklerisk, at man pludselig går op i, at de ældre skal overleve, når hjemmeplejen og sundhedsvæsenet har sejlet i flere årtier. Utrolig syge patienters operationer. Min definition af samfundssind i en svær tid er at isolere de svage i samfundet og lade de raske mennesker leve videre. Siden hvornår har man været skyldig, indtil det modsatte er bevist? Det er sådan, vi behandler hinanden lige nu. Man er smittebærer eller syg, indtil det modsatte er bevist. Thank you.
det tjau, med det tjau, tjau, tjau. Hvor det gør det, når du synger, så er det os. Det er min første, kan man sige, den 6. februar har vi i dag 2021 her i Københavns smukke gader. Så går frihedshelten her og demokratiforkæmperne her. Og resten af befolkningen, de kan godt se at vågne op. De kan godt se, at de mister terræn. De er ved at tabe. Så jeg ved ikke, hvor mange vi er lige nu. Vi er i hvert fald par hundrede stykker. Altså i hvert fald 500, det vil jeg godt skrive på. Det vil jeg godt våge at satse på. I hvert fald 500 mennesker, måske 600 mennesker. Jeg skal lige prøve at tælle det sammen igen her, men det bliver rigtig godt. Frihed fra Danmark, vi har fået nok. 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 Vi har som sagt fået nok. Det er helt afgjort, at vi har fået nok. Ej, så er der fantastisk memori. Jeg håber bare, at begge parter kommer til at opføre sig godt i dag. Og så ellers, at vi får en fredelig demonstration. Det er det, der skal til. Ej, prøv at kigge her. Med her. Rigtig tørre hen på trusen. Hva? Rigtig tørre. Nej. Nej, jeg synes bare, jeg skulle tage plakaten med i dag. Thank you.
Jeg kan sige så meget, at jeg har ikke været med om lørdagen siden slutningen af november måned. Så er det faktisk meget fantastisk at gå med igen. Altså, det er det. Og vi er som sagt i hvert fald 500-600 mennesker. Hvis jeg er heldig, er vi 700 mennesker, men det er heller ikke antallet, der er vigtigt. Det vigtigste er at få budskabet ud, og så blive ved med frihedskampen. Og det gør vi, og vi passer på hinanden, som vi kan se. Og der er fantastisk lys her. Så det er næsten ligesom nytårsaften, det her. Danmark, vi har fået nok frihed fra Danmark. Fra Danmark, vi har fået nok frihed fra Danmark. Til optoget her, så har du været med til den dansedemo også? Det er altså også hyggeligt. Ja, det har jeg. Ja. Det har jeg været to gange nu her sammen med. Ja, jeg har sgu været to gange. Ja, sammen med Kogle og med Birte Lundgaard og de andre. Ja, det var så fedt. Ja. Lena, tror du ikke, vi er omkring 500-600 mennesker nu her ved at skyde? Nej, jeg tror ikke, vi er 1000. 1000? Jo, altså, der er ikke nogen tvivl om, vi er flere i november måned, dengang, da vi gik i november. Nej, der er vi flere end. Jeg tror, der er meget sikkert. 500 var vel op der i november, det tror jeg også, det var. Okay. Men her er det i hvert fald tydeligt. Ja. Hej, Katrine. Det er godt at se dig igen.
er meget mere low-key. Ja. Ja, men jeg var ude, jeg mødte faktisk, altså ude, der var generelt sammen i JK i dag. Ja, og der har jeg holdt af. Ja, og der var to patienter, ja, de er altså håndgjort, som jeg, når de kom, ikke? Ja. De var faktisk søde. Ja, der, der er nogen, der godt kan tale med. Ja. Ja, ja, men det er også godt at stille spørgsmål. Ja. Så føler man sådan meget mere tryg, nemlig. Ja. Det er også det, jeg håber. Jeg håber aldrig, at den 9. januar kommer igen, som det der. Det håber jeg. Nej. Det var ulækkert. Altså. Ja, det var godt, at jeg var ikke med. Og så får jeg helt lidt kort i det hovedet. Ja, det var da. Jeg skulle da lige have, at der er nogen, der kan nogen, der så må de vise dem, og så sige, åh, det var lige godt. Ja, eller du kan jo konfiskere det frem, og så tage dem væk, og så tage dem blå. Men altså, der er ikke nogen, der skal bankes eller... Det må være, det er virkelig, det er den afdeling af politiet, der er altså bad cop, det er det bare. Men at nogle mennesker, de kan opføre fuldstændig sygt. Ja. Og det er det, vi har set, altså. Ja. Så tænker jeg, det var godt. Nu kører politiet i en plakat med Rigshardt. Det er med, at afbrændingsdukken, det var false flag. Ja. Det var systemet, der klædte sig ud som os. Det der med afbrændingsdukken, det var systemet, der klædte sig ud som os. Det er det, man kalder false flag. Hvordan man kan, så kan systemet, eller staten, kan jo beskylde borgerne og sige, at det var dem, der gjorde det. Du kan godt se det, ikke? Ja, jeg ved ikke, hvem det var, der gjorde det. Jamen, jeg mener, det var systemet. Det var garanteret nogen fra... Altså, jeg ved ikke, hvem det er, nogen af. Det var nogen, der var trænet i at... Det tror jeg også. Ja, fordi jeg tænker, altså, de fleste af jer, de opfører sig simpelthen så ordentligt. Ja, jeg tror ikke, at jeg har bare været søde mennesker, husk. Nej, præcis. Altså, folk er helt ordentligt. Lidt mere fuck, eller sådan noget, der. Ja, ja. Men altså, hvad er så? Ja. Det er ikke dem, der fyldte i hvert fald. Nej, det er bare ja. Men jeg havde da også været en gang med kone. Ja. Så jeg skulle med min plads, så spurgte jeg ham med Mark, fordi han var søber, ikke? Nå, ja. Så spurgte jeg ham med, for hvad er det? Jamen, det var bare ikke. Nej, jamen, så tager jeg dernede. Nå, fedt. Ja. Det skal være sådan noget frihed, som ikke altså går ind og sådan. Ja. Åh, kan du se, det er ligesom Brødende Løvhjerte, Mette og Magnus, er ligesom Tengil og Katla. Du ved, det er dragen i Brødende Løvhjerte. Kan du huske det her? Ja. Som alle borgerne skal frygte. Det er ligesom sygdommen. Ja, er jo ligesom dragen. Det kan jeg godt huske. Ja. Så har vi salatfædet lige bag ved os. Men altså, så længe vi opfører sig ordentligt, de opfører sig ordentligt, så går det nok. Ciao, med det, ciao, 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 når det brænder, og når det synger, så er det os fra Men in Black. Og der har vi vores smukke, smukke Dannebrog. Thank you.
For vores skønne land og vores frihedsværdier, også som det, som det enkelte menneske, vi nu alle sammen hver sag er. Den er langt fra slut. I kan godt slå den tanke ud af hovedet med, at det virkelig er forbi. Altså de der dystopiske tanker. Der er så meget håb og kærlighed forude, og der er så mange gode ting, der også kommer til at hænde os. Vaccinepas eller ej. De kommer ikke til at slippe afsted med det. Hverken Heunicke, Løgnicke, hvad skal vi kalde dig, eller Mette Fum. Og jeg har dig her, smukke, vores statsminister, snart forhenværende statsminister. Men altså, vi skal nok vinde den her. Og hvis ikke det er Donald Trump, der kommer og kommer til undsætning, så gør borgeren det selv, i land efter land. Jeg har sagt til jer, at selvom vi ser, hvad der sker i Holland, i Rusland og i de øvrige nabolande, så ser vi altså, at borgerne vinder mere og mere terræn. Også konspirationstosser, som vinder mere og mere terræn. Jeg laver bare sådan noget live, altså, jeg har masser, du ved ikke, om du også er på YouTube, du kan også finde mig på et tidspunkt, eller skal jeg bare sende dig en link, jeg har det på Facebook. Vi har fået magt, frihed for Danmark, vi har fået magt, frihed for Danmark, vi har fået magt, frihed for Danmark, vi har fået magt. Så klæder meget godt i skelet. Du kan stemme på Socialdemokratiet, og så kan du deponere alle dine penge og dine frihedsrettigheder til dem. Det er vel det. Og det er ikke et hak bedre med Venstre, som fyring af Støjbær, og som tror, de slipper godt af selv med det. Og så ellers prøver at gøre borgerne skade. Nej, tak. Der er så mange embedsfolk, der er så mange journalister, der er så mange, også i kongehuset. Der er så mange, der skal ses efter i sømmene. Og så lad os prøve at rulle demokratiske og færre retssager ud mod dem. Fordi det er det, der skal til. Det er det, vi står med. Og så lad os prøve at få nogle sagerne afgjort. Nu er det også kommet frem, at Mette Frederiksen ikke havde beføjelser til at lukke Danmark ned den 11. og 12. marts 2020 sidste år. Det i næste måned er det et år siden. Så der er vi også på pletten igen. Når vi skal fejre årsagen for det her statskup, der fører en sted mod os, under dækket af det der... Så er der brav. Under det her påståede smitteudbrud, der var, hvor alle borgerne skulle frygte hinanden. Fået nok frihed for Danmark. Vi har fået nok frihed for Danmark. Hun er ikke nede, hun ryster på hovedet. Hvem? Der er en i vinduet, der står og ryster på hovedet. Det ved jeg ikke. Det må være det af forårene. The Sleeping Chips. Men altså, det vi skal også have på plads, de mister bare terrænet. Altså, de mister deres... Nej, jeg må sådan set, jeg handler ikke om mig, vi gider ikke. Nej. Jeg har brugt mine penge, men altså, hvor er det så? Og så var der en, der han gik med sådan en kop kaffe. Det gjorde jeg også første gang, jeg var i tog. Jeg vidste jo ikke, at jeg måtte være undtaget. Nå, nej. Så sagde mundbind. Jeg sagde, du hører slet ikke det mundbind. Jeg har alle på, så jeg sagde, du kan ikke, så jeg sagde. Nej, jeg skulle da paragraf 3, 5 styk. Nå, jeg forsøgte, hvad hedder det, styk 4? Styk 4, ikke? Paragraf 4, styk 5, tror jeg, og så er det omvendt, hvis det er... Altså, i en anden situation, så jeg kan ikke huske det, men... Jeg tror, det er sådan der. Men det er lige meget, skal du ikke kunne det. Du skal bare sige det ondt. Hvis du giver dig væretrækningsbesvær, eller ja, præcis. Eller psykisk ubehag. Hvad fanden gør ikke det? Det gør vi alle sammen. Der er psykisk ubehag for os alle sammen. Bare se på det. Det er skide mundvind. Altså, han blev så glad. Og så snakker jeg med andre stykker. Og de synes det samme. Men jeg var ude og køre tog. Ja. Så sagde de der, altså, han var vældig søde, ham der på tyren. Men at man måtte ikke sidde over for hinanden. Ja. Altså, jeg sagde, mindre du undtaget, eller sådan
Nej, præcis. Så selvom det fremgår på deres hjemmeside, at man kan med to klik, så der, det er også, jeg siger, også med mange af de der sovende får, hvis man kan kalde dem det. Der er mange oplysninger, man kan få med to klik, men mange er jo for dårlige til, altså sove, men det er det jo. Og du ved det ikke, og de vil egentlig godt, men de ved ikke rigtig, at hvornår de har demonstrationer, og de er ikke det. Nej. Så ved de jo ikke, om de vil se, at det godt, vi kan få lov til frem. Altså, i begyndelsen, jeg skulle også lige... Ja. Altså, jeg ville med alligevel sammen, ikke? Ja, ja, der er mange ting, jeg ikke vidste, som jeg har fundet ud af nu, ikke? Altså, som jeg i hvert fald lidt mere om nu end dengang, ikke? Ja. Ikke komme ind og være ny, og så vide alt muligt om alle de her ting. Nej, det er klart. Men jeg har også fået at vide, at... Jeg har også fået at vide af ham, Christian eller Kåle, ja. Christian Kortbæk, ja. at det bliver bedre nu her til lidt to uger, og Flemming Blikker har også sagt det, at der kommer... Der bliver noget bedre, kan man sige, lancering af hvad, uge for uge, hvad der kommer til at ske, så man kan hænge det på. Ja. Ja. Altså, ikke for at klinke. Ja. Men der er ikke der, nu kan jeg tag et billede af dig, hva'? Ja. Og kæft, hvor er du skøn, mand. Sådan! Ja. Er du tak, skal du? Ja. Nej, vel? Jamen, hvad? Men de tager et billede af det her, det er hooligans, ikke? Vi skal fandme have billederne frem af, det er alle folk. Ikke? Det er alle folk. Så er vi ved Nyhavn. Og så har vi vores smukke Dannebro her. Jeg kan godt fortælle jer, at det Dannebro, I ser, hvor der er de der guldfonser omkring, det er den her administrative legislation. Det er sådan en virksomheds-corporation, altså Danmarks værende virksomhed for politikere, for systemet, for teknokrater osv. Så det er et rigtigt Dannebro for friheden. Det er det her, der er borgernes flag. Det andet flag, der har guldfrønser på, det er systemets flag. Medierne, de er så dygtige til at spille det her, ikke også? Så der er ikke nogen. Det er også for også i Tyskland, de råbte Lügen Presse, ja, Lügen Presse hele sommeren. Ja. Ja. Fordi der er nogen, der påstår, de var 5 millioner i Berlin, ja, da de startede i august. Ja. Det var rigtig lyd. Og der var meldt de 30.000 eller sådan noget. Ja, jeg vågnede først for real op i september, tror jeg allerede. Ja. Og så gik det løs for sig i oktober. Det var allerede fordi, jeg kunne se, at Søren Brostrøm, han kom med skiftende udtalelser, hvor jeg tænker, ja, man kan godt begå fejl, men det med at flakke rundt, altså, så var der et eller andet, der var galt. Ja, ja. Og det var lidt som om også inden... Var det først der, det gik op for dig? Nej, men det var fordi min morfar havde pålagt mig lidt, at jeg skulle være bange fra marts til, juli, august, cirka 4-5 måneder. Ja. Der var jeg nok sådan mere eller mindre, altså lidt bange. Ja, ja. Og så har jeg sabbatår på andet år, kan du kalde det. Så jeg arbejder i supermarkedet, og så har jeg alligevel tænkt, både mig og min mor, vi er i det, vi går fysisk på arbejde, og jeg har været i det her corona-cirkus-helvede, altså hele tiden, så tænker jeg bare, nu behøver jeg ikke være bange længere, altså,
Også fordi, at alle vores ældre kunder og så videre. Ja, der er ikke nogen, der bliver syge. Nej, de kom jo, og de var friske at røre ja, ja, i, og, ja, ja, præcis. Og kom jo og handlede hos dem. Hvad er det for en virus, de snakker om? Ja, og jeg har set også de svenske smittetal helt frem til december. Ja. De ser heller ikke bekymrende nej, ud. Nej. Men altså, det handler ikke om en virus, det handler om noget helt andet. Præcis. Ja. Frihed for Danmark. Vi har fået nok. Frihed for Danmark. Vi har fået nok. Frihed for Danmark. Vi har fået nok. Frihed for Danmark. Vi har er du på Telegram? Jeg er lige kommet det. Ja. Er du der? Ja. Jeg har lavet en gruppe derinde, der hedder Break the Spell. Den skal du prøve at søge. Kan man join den? Ja. Det vil jeg gerne. Break the spell. Break the spell, altså, ja. Altså, bryd forbandelsen. Ja. Det vil jeg sgu gerne. Går vi lige for fanden af min... Er det bare i orden? Ja. Går det her forbi den franske ambassade her? Vi skal også advare franskmændene. De mister også deres frihed nu her. Og jeg går lige og sidder med en masse gode frihedskæmper her. Nå. Jamen, vi var helt sikkert, altså... Fordi det er land efter land efter land, at vi alle sammen skal lave os om til... Hej. At vi alle sammen skal lave os om til mini-Kina. Og det er der bare ikke nogen af os, der ønsker, vel? Altså, det kinesiske system, altså... Kina ønsker jo så meget... Ja. Kina ønsker jo bare at overtage hele verden, kan man sige, på den ene side. Og så alle de der teknokrater, byråkrater og frimurloger, og de ønsker at overtage det på den anden side, så det er... Ja. Brav i gaderne, hva'? Ej, prøver vi at opføre os ordentligt. Jeg ved ikke, om der er nogen, der laver lidt ballade her, men altså, indtil videre har folk det godt, det kan jeg se. Altså, helt alvorligt. Nu er vi ved Kongens Nytorv her, pladsen her. Så... Vi har fået nok frihed fra Danmark. Vi har fået nok frihed fra Danmark. Vi har fået nok frihed fra Danmark. Vi har fået nok frihed fra den. Ej, det er godt at se dig igen. Ja, lige måde. Ja. Det, nu lykkes det mig, kan man sige. Eller jeg har drejet lidt om på sandheden, så jeg har ikke fortalt min mor og far, at jeg er med i dag her. Der er masser af, der ikke tørte. Altså, ja, jeg tør godt. Vi har bare sagt 100 tørte. Hvad hedder du? Andreas. Nå, folks, jeg skulle lige slutte færdig igen med nogle af de her fantastiske frihedskæmper og sådan noget. Jeg har lige talt med en, der hedder Pia også, som også kom med her i dag. Men hun skulle smutte nu her. Nå, politiet er lige foran mig her. Der er faktisk 2 senatfade her. Men altså, prøv at høre, politiet opfører sig faktisk eksemplarisk godt lige nu her. Det må jeg bare sige. Altså, når de fungerer skulle opføre sig ordentligt, så skal de også have den ros, politiet. Det skal de altså. For Danmark, vi har fået nok frihed for Danmark. Vi har fået nok. Men jeg har lige hilst på både Lena og Birte. Og så har jeg også hilst på Jennifer herovre. Så
som vi alle sammen har stiftet bekendtskab med her på, på kanalen før. Det er altså nogle mennesker, som jeg nyder at tale med. Så kan I se her, hvor mange frihedshelte og frihedskæmper vi er her nu. Det er ret fantastisk, må man sige. Så vi går heroppe gennem Goddersgade her. Har Kongens Have herinde på, højre side her. Så det er ret fedt. Vi går den her lange march. Og vi kommer helt op til, til Nørreport station om ikke længe. Altså, nu kommer vi snart her til det europæiske hus. Så befinder vi os her på Nørreport station. Politiet opfører sig ordentligt, vi opfører os ordentligt lige nu her, så det går rigtig, rigtig godt. Og vi bliver modtaget egentlig stadig meget godt, også i vinduerne af folk, når vi går rundt og demonstrerer her og råber frihed for folket, vi har fået nok. Hvilket jeg er hjertens enig i. Det råber vi jo. Det er jo, kan man sige, sådan en slags mantra, som vi råber her, demonstranterne. Og så ellers så vil jeg sige, at man bare mærker det her hjerterum. Man mærker bare de her kærlige energier. Og man mærker bare, at man ikke skal forklare sig. Altså her er man en del af rigtig mange. Og vi kommer her, selvfølgelig er vi forskellige, selvfølgelig har vi forskellige meninger. Vi kan være dybt uenige, men det er ikke det handler om. Det handler ikke om at være splittet. Det er vel det sidste, vi har brug for. Nå, der var lige en flaske, der blev smadret der. Men folk går stadig pænt, kan I se. Så det var vist ikke en flaske, der blev kastet efter nogen i hvert fald. Nå. Men der er virkelig mange kærlige energier her. Der er virkelig mange gode ting, der sker nu her, og vi vågner mere og mere. Og jeg har sagt til jer, hvis ikke det er Donald Trump eller de hvide hatte i USA, altså frihedskæmperne, patrioterne i USA, der har forstoppet verdensherredømmet, statskuppet mod os alle sammen, det er, at verdenslederne går mod os og ønsker befolkningerne noget meget, meget grimt og ubehageligt, så er det borgerne selv i de enkelte lande. Og vi kan mærke, at vi vågner mere og mere op. Ja, det går alt for langsomt, det har jeg sagt til jer. Men der er fremskridt. Der er fremskridt. Det går godt. Det går godt for os. Det kommer til at gå godt for os, både her i februar og marts måned. Det vil jeg godt fortælle jer. Både i forhold til stjernerne, hvordan de står, men også i forhold til os her på jorden. Og med vores vilje og vores kampgejst. Vores stamina, vores viljestyrke. Og så den der kærlighed. Det der demokrati, det her ønske for demokratiet og for det enkelte menneske. Respekten for den enkelte, det er virkelig afgørende. Nå, men jeg vil skyde på, at vi stadig ikke er. Det kan godt være, at vi er 1000, som Lena sagde til mig tidligere på aften, da vi startede optoget her. Måske er vi 1000, små 1000 mennesker, altså. Vi burde have været 10.000, vi burde have været 100.000. København Teater burde have været overfyldt af glade mennesker. Men altså, vi er nok 1.000. Ja, lad os sige det. Lad os bare antyde det, at vi er. Lad os antage, at vi er over 1.000. Måske 1.100, jeg ved det ikke. 1.100 måske. Vi er nok lige så mange som det i slutningen af november, da der også var kæmpe demoer. Så ja. Nu er vi her ved hjørnet af
Vester Farimagsgade eller Farimagsgade. Så ja. Og bilerne stopper for os alle sammen. Der er virkelig gaderne, de er ryddet for os, for demonstranterne, så det er rigtig fedt. Så bliver der passet godt på os her. Og så følger vi ellers trappen med politiet, så, så det holder sig helt roligt. Det gør det. Danmark. Vi har fået nok frihed fra Danmark.
Vi har fået nok frihed for Danmark. Vi har fået nok frihed for Danmark. Vi har fået nok frihed for Danmark. Tilbage ved Rådhuspladsen. Det her, det er forløbet rigtig, rigtig godt. Efter alle forventninger. Jeg laver lidt til YouTube. Og når det synger, så er det også.
Frihed for Danmark. Vi har fået nok. Frihed for Danmark. Vi har fået nok. Frihed for Danmark. Vi har fået nok. Frihed for Danmark. Hej Martin, i lige måde. Hej Claus, det er godt at se dig igen. Hej, det er godt at se dig igen. Hold din kamera. For Danmark, vi har fået nok frihed. Vi har fået nok frihed for Danmark. Vi har fået nok frihed for Danmark. Vi har fået nok frihed for Danmark. Frihed fra Danmark, vi har fået nok. Det hopper, de elsker midte. Dem som ikke hopper, de elsker midte. Frihed for Danmark, vi har fået nok frihed for Danmark. Frihed for Danmark, vi har fået nok. Vi har fået nok frihed fra Danmark. Vi har fået nok frihed fra Danmark. Så er det os fra Vindindblad.
Det skulle meget godt med lidt ansigtsmaling til Mette. Når der hun prøver at slå sig ihjel med tvangsvaccination og tvangsindlæggelse, så har hun fortjent det her og få en ny make-up på. Når det brænder, og når det synger, så er det også om Men in Black. Så er vi lige her ved Rådhuset. Det var vi også holdt danse-demo i går. Det er dejligt at se så mange danske flag også i dag her. Og så mange glade ansigter. Mette Frederiksen kommer til at sidde bag trammer, og hun kommer til at afsætte sig selv. Det vil jeg bare sige, det gør hun altså. Jeg har sagt, at vi skal nok sørge for, at rigsretssagerne kommer til at rulle frem. Både for kongelige politikere, embedsmænd og for logefolk. Og nok også for enheder i politiet. Og dommerstanden. Men mindre de også er logefolk. Gutter, hvis jeg undrer lidt over, at vi skal holde en linje, og det bliver så om at stoppe op en gang imellem. Altså dem, der står for arrangøren af demonstrationen her. Der er faktisk også folk, der har første hjælpskasser med, hvis noget skal gå galt. Nu har vi det altid godt indtil videre. Men grunden til, at de stopper os en gang imellem, det er altså for at kunne følge trop, og for at vi står samlet. Sådan så politiet ved, hvor vi er henne, og sådan så vi opfører os ordentligt. Altså,
Altså, så er der ikke noget dårligt i det her. Vi står bare op, så vi har alle med. Og så vi ligesom holder skansen, altså linjen. Så det er okay indtil videre, altså. De ved jo, de er gang i de her arrangører af demoen, så det er rigtig godt. De passer godt på os. Shit, hvor er vi mange nu her. Altså, nu ved jeg ikke, nu kan godt være, at vi er halvanden, hvad hedder sådan noget, 1500, altså 1500 mennesker, plus minus. Så det er bare skide godt. Det kan godt være, at der var flere mennesker mere i Aarhus, men altså, jeg synes, vi er mange. Vi er i hvert fald halvanden, hvad hedder det, 1500 nu her, mennesker, det er vi altså. Sindssygt godt gået, gutter og gutinder.
Vi er tilbage ved, nu her ved Bertel Thorvaldsens plads. Her hvor jeg også har filmet mange videoer for jer. Og redegjort for nyheder, når jeg har sættet mig op foran åben kamera. Og I kender godt pladsen her. Derovre i den der port der, det er der jeg plejer at gå igennem. Nu er der svært lukket i dag. Men nu er vi ved Bertel Thorvaldsens plads. Er det pressefolk? Nå, er det løgnpressen? Vi skal lige vise løgnpressen, den her. Er det lykkenpresse? Og prøv at se, hvor mange mennesker er her. Hold kæft, hvor er det godt at se sådan en kæmpe stor stime af mennesker. Kæmpe optog. Lygenpresse! Er det uafhængig presse, eller er det Mette Frederiksens lakajer? Nå, det kan vi ikke få svar på, men jeg tror også, mange journalister har det svært ved at skulle lyve hele tiden. Det må også være hårdt. Men jeg synes ikke, det gør noget at stille dem lidt på nogle provokerende spørgsmål, og så ellers et smil med på vejen. Det er sådan, vi er. Vi er ikke nogen baryler, vi laver ikke ballade, vi har først penge, det er det, jeg sagde til jer. Så kan man sgu godt lave lidt pjat med dem. Så I lige den stime af mennesker? Prøv at se, hvor mange der var her før. Det er det, jeg siger til jer. Jeg lyver ikke for jer. Altså, jeg taler helt åben og ærligt. Jeg siger det helt, som det er. Vi er altså de der, nu er der også biler, der stopper, så man kan se, at vi er altså i hvert fald 1000 mennesker. Nå. Jeg har ikke rigtig noget inden nu, der... Nå, det er dit og jeres. Jeg er bare det med en... Sorry. Nå, og så har vi salatfaderne her, som passer på os. Det er trods alt godt. Vi kan godt sende dem med smil i dag, politiet her. Nå, det... Ja, og sammen er vi stærke. Det er jeg helt enig. Det er helt enig med dig. Sammen er vi pissehammerne stærke. Nå.
så er vi her ved Slotskirken nu her. Og så er vi som sagt her ved Slotskirken, som vi kan se bag ved mig her. Så det har været en fantastisk lørdag, det vil jeg sige til jer. Og hold kæft, hvor har vi passet godt på hinanden og fundet gode dansemus frem. Vores mantra er jo frihed for Danmark. Vi har fået nok. Og så ellers så synger vi, mange gange har vi sunget Kim Larsen, Mette Tjau-sangen, den der efterligning af den der italienske antifascistiske sang, helt tilbage fra 30'erne, I ved, den mod Mussolini styre i Italien, så er den lavet om til Mette Tjau, i stedet for Bella Tjau. Det kan I gå ind over YouTube. Men demonstrationen er snart ved at være ved vejs ende. Det har været en fantastisk lørdag, og det er godt at være med og overvære. Det er virkelig... Det er historie, det vi skriver, det har jeg sagt til jer før. Og jeg siger, mange ord er fattige. Altså, ord er fattige. Og lyden siger alt. Så det er godt at... Så det er godt at være blandt så mange gode mennesker. Så mange gode demonstranter. Og så også det her forløbet. Så fredeligt og roligt. Det er bare rigtig godt. Kæmpe cadeau for det. Altså, jeg er sikker på, at der er flere, der har fået det der ind over bordet, som har fået noget at drikke her, men jeg har holdt mig lidt igen. Jeg har kun drukket en lille øl her, men jeg kan godt mærke, at jeg snart skal ud på lille hus. Og det er især i den her kulde her, men jeg synes, vi har klaret kulden flot. Så det er godt, jeg har været varmt det på, og jeg har haft handsker med. Så er vi tilbage på Christiansborg Slotsplads efter en rigtig lang og god gåtur. Og vi var helt oppe ved Gothersgade. Og stort set igennem hele Gothersgade. Og så tilbage igen ned mod Vester Farimarksgade og tilbage til Rådpladsen. Og så helt ned i bunden igen. Tilbage til Christiansborg Slotsplads. Gennem Tøbfald Thorvaldsens Plads. Så er vi ved at være ved vejs ende, det har jeg sagt til før, og nu siger jeg det, gentager jeg det gerne igen. Og siger, at det har været en vellykket, fantastisk aften. Hold kæft, har vi braget igennem, hold kæft, har vi gjort det godt, også demonstranter. Det har vi virkelig, altså, det vil jeg gerne konstatere. Men nu er vi ved at være ved vejs ende. Vi er ved at være ved vejs ende. Jeg skal lige over noget lys her. Sådan her, så kan I også se mit kønne ansigt. Det jeg siger, det er, at vi er ved at være ved vejs ende efter en vellykket demonstration. Det var fantastisk at være med her igen. Jeg har ikke været med om lørdagen siden november måned, så det er rigtig godt at være med til at overvære igen. Og så har jeg sagt, at det her forår, det bliver... Så bliver det nemlig rigtig, rigtig godt. Det her forår bliver nemlig rigtig, rigtig godt. Og så... Så bliver Mette Fup, eller Mette Frederiksen, eller hvad man skal kalde hende, Stalinette, ynder jeg kalde hende nogle gange, og selvom vi ikke bruger ø-navn. Og Magnus Heunicke, Løgnicke, sundhedsministeren, jeg vil næsten sige, det er på linje med Dr. Mengele i Tyskland, fra 30'ernes rædselsregime i Tyskland, eller også de læger, der var i Sovjetunionen. Men vi skal nok få dem stoppet, vi skal nok få et retsopgør, og vi skal nok få færre rigsretssager, der kommer til at rulle frem. Og vi skal nok få fairness. Borgerne skal nok blive hørt. Det er allerede godt på gang. Godt i gang med. Se, der er fyrværkeri. Fyrværkeri er der. Godt at se dig igen. Prøv at se. Så er det, folkens. Yeah, yeah.
vi har fået nok. For Danmark, vi har fået nok. Det var som en alt, hvad vi fik for mig i dag. Sikke en dag, var. Sikke en fornøjelse. Og jeg håber, jeg har underholdt jer. Jeg håber virkelig, at jeg har fået dokumenteret og vist jer, hvordan en vellykket demonstration også kan foregå.